Lige siden virksomhedens start har det været en prioritet at tage ansvar for det omkringliggende samfund. Social ansvarlighed er derfor et vigtigt indsatsområde i DFD. Indsatserne sker især i de lokalsamfund og miljøer, hvor vaskerierne ligger. Der er en bred mangfoldighed i hele DFD, og det er en af vores styrker. Den er blandt andet opstået som en del af vores tætte samarbejde med kommunernes jobcentre. Samarbejdet med DFD betyder rigtig meget for Stevns Kommune Jobcenter. I og med, at DFD er jo Stevns Kommunes allerstørste virksomhed, så de aftager jo heldigvis rigtig mange af vores borgere, og det er jo super, super godt. Så, og det er jo et perfekt samarbejde for både for dem, men også for os. For nylig blev indsatsen hædret med årets CSR-pris, som Stevns Kommune og Stevns Erhvervsråd uddelte. Det betyder rigtig meget for virksomheden, at vi kan markere os i Stevns Kommune, også at vi får lidt omtale, og det betyder meget for mig at vise, at vi også er socialt ansvarlige, og på den måde får hjulpet både os og kommunen og borgerne, og kan begynde at se dem i gadebilledet.